Hej alle sammen og velkommen til Gutters kanal. I dag skal vi høre Sandros rap. Sexy Bexy. Ja! Mit navn er Sandro. Jeg er den bedste til Fortnite. Ingen af dem er bedre end mig. 1, 2, 3. Nej, ingen af dem. Jeg kan tage dem alle på samme tid. Ligesom jeg gør det i sengen. Victor Valdemar Pelle. Ja, okay. Jeg cracker Levidon. Ligesom Baby Gronk. Victor. Kom her. Han er den anden bedste. Han er 27 år gammel, men han er stadig sej. Han er sejere end dig, og han er bedre end dig. Men hvem giver en fuck? For jeg står i den bedste kop. Okay, hvem er det nu? Valdemar, kom her! Her. Det her, det er Valdemar. Han er lidt... Ja, han er stadig god. Han er bedre end min bedste far. Han kan stadig godt bygge. Han kan stadig godt skyde. I alle sammen lever som et hold. Vi kan det godt. Pelle. Han er lidt bange, men han er den tredje bedste. Han kan godt finde ud af at bygge. Han kan godt finde ud af at ramme. Han kan godt finde ud af, at vi er sammen er et hold. Alfaen, det er mig. Det er mig, der styrer det hele. Det er mig, der bestemmer hvornår. Men hvem er det, der styrer det hele? Det er mig, Sandro. Jeg er den bedste, fordi jeg lever som den sejeste.